Til os på plænen. Tusind tak skal I have. Det er fandme sejt. Og rent ud sagt, hold kæft, hvor er det koldt. Vi er nødt til at hjælpe hinanden med at holde varmen. Holde os i bevægelse. Ikke stå og fryse hen. Så det render med, I selv arbejder på. Okay? Yes. Mine damer og herrer, det er jo kulde eller ej, så er det altså noget af et eventyr, vi er ude på. Med Malurt. Og nogle af jer kan huske, at hele foråret igennem, der har vi hørt en ganske særlig lyd til vores shows rundt omkring i landet. Alle steder har vi hørt den. Men vi har godt nok ikke hørt den endnu i aften i Tivoli. Teenager i alle alder, forin jer! Så skrig for helvede! We'll be right back.
Er I det? Nej! Er I sikre? Ja! Yeah! Nej, cyborg! I har ikke altid en computer på jer, vel? Okay, computer. I er ikke sikre, altså? Nej! Jeg spørger jer! Nej! Okay. Er I stadig rigtige mennesker? Ja! Yeah! Er I stadig rigtige levende mennesker? Han er vores lavdruf. Han spiller tangenter. Og jeg taler om Pete Repeat. På basgitar har vi en regulær færøsk klippe. Hadia Nielsen. Kom så, far.
trommer, der har vi, og det kan I tjekke i den næste udgave af Guinness Rekordbog. For der er han med i afsnittet om musik. Manden med verdens hårdeste ligetrommeslag, Sir Peter Morf! Min dem er en rigtig ægte vild mand. De begynder at spille sammen, da vi var 13 år gamle. Og han har lært mig alt det skumle, jeg ved. Min dem er her, præstens uvågne søn fra Tønder, Kinde Christian! Tror du på spøgelser? Ja. Spøgelser, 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 spøgelser,
telefon. Gå hjem det sted. Stå her i morgen. Og kan du huske, hvad der lå? Hvad der egentlig skete? Kan du huske, hvad vi troede? Der råd til liv kunne blive din ting. Svar mig, når jeg spørger. Hvor meget du har fået? Det sværeste for os. Bare få tiden til at gå. Kan du give mig din drøm? Din syg? Det er solen brænder over byen. Åh, i åh. Åh, i åh. Hey!
kigger. Vinders kigger. Hello, night.
Lægger bare på en bord.
Thank you.
mikrofon, hvad han lavede på en bil. Hvad han gav, jeg vil dele ud mere. Giv det alt den tid, det tager. Jeg vil følge min pik, jeg vil bare give dig. Tøj som børn, der er alt for bare. Stå i blind, på sol i juli. Gør ikke en drøm mulig at dybe sig. Inderst ind, håber jeg en dag. Det er lige ved et øjeblik. Smuk som en pigesblik. Der er sommer på vej. Nu er der sommer på vej. Yeah.
såkaldte sommertur. Og så slutter vi ude i Amager Bio den 9. september med vores officielt sidste koncert nogensinde. Ja. Hvorfor har vi nog sagt det til hinanden? Ja. Lad nu være med at parkere bussen længere væk. Tog jeg dine drømme, da jeg drønede ud af billedet. En dag sagde jeg bare, hvorfor stopper for sand? Nu er jeg siddet tilbage med et billede med livet af en lukket dør. Igen, vi ses igen.